Det skulle være på Sjælland. Mati Brachel var lige ved at næsten på dagens etape af cykelløbet på Danmark Rundt. Danskeren, som vi ser her til højre, så sender raketten Juno mod Jupiter. Hvor vil de første danskere være i rum med to mænd og en kvinde fra Billund? Her kommer den danske rumbesætning, altså i papæsken. Med til Jupiter i morgen skal tre specialfremstillede Lego-figurer i aluminium. Guden Jupiter, hans kone Juno og Galilei, der opdagede fire af Jupiters måner. Vi er stolte af at have fået den her chance. Vi har grebet den, og nu vil vi bruge de næste 5 år på Junos rejse ud til Jupiter, hvor vi vil simpelthen skabe en masse interesse omkring rummet, omkring universet og planeterne derude. Playing with Legos, you think you're just playing and having fun, but it's actually training for things like spaceflight, or being an engineer, or being a scientist. Allerede nu eksperimenterer og leger astronauter på den internationale rumstation med Lego, som led i et tæt samarbejde mellem Lego og den amerikanske rumfartsorganisation NASA. Vi har fælles interesse i og med, at vi begge er interesseret i at skærpe børns interesse for videnskaben, for at uddanne sig inden for videnskaben og rummet og universet og hvad der i det hele taget foregår. Så denne mand, der har betalt 1,2 million kroner for at blive den første dansker i rummet, ærger sig. Nu har jeg altid godt kunne lide en god konkurrence, og jeg har arbejdet på det her i 5 år med vægtløshedstræning og jetjægerflyvning i Rusland og USA. Og så lige pludselig vågne op, og så er man overhalet indenom, så det er rystende. I morgen er Lego-raketten skiftet ud med en rigtig raket i fuld størrelse på Cape Canaveral i Florida. Men de tre skuffede danskere kan alligevel glædes over, at de ikke er med på den 6 år lange rejse til Jupiter. De tre små Lego-figurer, der har kostet 25.000 kroner hver at fremstille, vender nemlig aldrig hjem. Og hvis vejr og teknik ikke driller, så bliver Jupiter i Storbritannien.